Mit navn er Elisa Wasserstrand. Jeg er jøde, og det er jeg stolt af. Jeg blev født i Berlin, hvor jeg voksede op sammen med min familie. Jeg gik i en tysk grundskole sammen med min bedste veninde Frida. Frida var ikke jøde, men det gjorde ingen forskel. Jødiske læger, lærer og forretningsmænd, inklusive min far og mor, blev fyret. Hitler ville ikke lade jøder med et højt og indflydelsesrigt embede arbejde. Flere butikker blev endda smadret uden nogen særlig grund. Hej. Hej. Hvad var det, du ville sige? Jeg kan desværre ikke sige en anden. Hvad mener du? Mine forældre vil ikke have det. Hvorfor ikke? Det kan vi bare. Efter krystallen turde vi ikke blive i Tyskland længere. Vi flygtede til Danmark, der endnu ikke var besat. Vi havde det godt i Danmark, men andre steder i Europa var forholdene helt anderledes. Efter Danmarks besættelse i 1940 lavede den danske regering en samarbejdspolitik med tyskerne. Regeringen forbød antisemitisme i landet, og der blev derfor ikke lavet jødeloven. Vi skulle heller ikke gå med jødestjerne, men andre steder i Europa var forholdene helt anderledes. Werner Best blev 1943 Danmarks rigsbefuldmægtige og styrede landet. Han ville sætte gang i aktionen, arrestere jøderne i Danmark og sende dem til KZ-lejre i Østeuropa. I slutningen af september hørte vi, at flere SS-soldater var på vej. Jødeaktionen startede i Danmark. Vi er nået at flygte over til Sverige, hvor vi blev boende på et hospital sammen med mange andre danske. I 1945 overgav tyskerne sig, og jøderne blev befriet fra KZ-lejrene.